Hej og velkommen tilbage til Junglehaven i Danmark. Det er jo et stykke tid siden. Vi har haft lidt travlt med at genopbygge junglen, for vi mistede desværre nogle planter i den her sindssygt kolde vinter, vi havde. Koldeste vinter i næsten 10 år. Her hos os havde vi -14,5, og det er nok ikke det, der slog planterne ihjel, men snarere det, vi havde 2 uger i træk med temperaturer, der ikke var over 0 grader. Det kan de så ikke tåle uden ekstra hjælp. Skal trods alt kunne blive varmet bare lidt op i løbet af dagen. Så vi mistede faktisk planter, der skulle kunne tåle ned til -20, og det havde vi ikke. Men nu ved vi så, det er til en anden god gang. Men ellers så kan jeg da lige vise sådan lidt, hvordan det ser ud. Mange af planterne har jo da heldigvis overlevet. Vores bananpalmer, som vi jo pakker ind hvert år, fordi så bevarer man højden på stammen, hvis man kan kalde det det. Så skyder de nye blade fra toppen. Jamen trods det, at de var pakket ind, så visnede de fuldstændig ned til bunden, ligesom de gør, hvis man ikke pakker dem ind. Så de skyder igen ned fra roden, som man kan se her. De er allerede pænt høje. Det er lidt ærgerligt selvfølgelig, når nu vi har gjort os umage med at pakke dem ind. Men sådan er det. Vi havde også et akacietræ, som faktisk var rigtig flot. Det døde desværre også. Og i stedet for har vi så plantet den her Papilionea tomentosa. Vi har allerede en i forvejen, og den kan åbenbart klare hvad som helst i sådan en vinter. Men hver forår, først på foråret, der skærer jeg træet ned, så det er 15 cm over jorden. For det gør nemlig, at de får store blade. Det kan man tydeligt se, at den her ikke er. Hvis man sammenligner den her, som vi så har købt i år, med den, vi har i forvejen, som er her, og som er blevet skåret ned hver eneste år, så kan man jo se en meget stor forskel på bladstørrelsen. Så har vi Tetrapanax her, med sin kæmpe store blade. Og jeg er imponeret over den plante, fordi den har bare taget alt, hvad vinteren har smidt efter den, som man kan se her. Den har jo desværre den lille dårlige vane med at lave udløber. Rent faktisk, hvis jeg nu går lige så forsigtigt herhen, så kan man se, der er en lille en lige der. Men de er enormt nemme at grave op, og så kan man få en ny plante. Og jeg vil sige, alle de tetrapanaxer, vi har i junglen, ud over den her, det er alle sammen babyer fra den her plante. Og nu vil jeg lige vise en. Jeg plantede som en lille baby sidste år, hvor stor den allerede er i år. Her er den så. Den er cirka 1,5 meter høj, og den var en lille bitte babyplante sidste år. Så hvis man gerne vil have hurtig jungle i sin have, så kan den i hvert fald anbefales. Jeg har gravet nogle af de der Tetrapanax babyer op, og så er de blevet plantet i ren perlite, fordi lige nu er det bare vigtigt, at de får dannet nogle rødder. De har overhovedet ikke nogen, de lever bare deres mor. Og derfor ser de også ret sølle ud. De bryder sig ikke om at blive gravet op på den måde. Men jeg tror faktisk, jeg fik 10 planter ud af det. Og nogle af dem kommer til at dø, men nogle af dem kommer også til at overleve. Og så har jeg lige pludselig en hel masse ekstra planter.
Her er så den nye del af junglen, som blev plantet sidste år, og der mistede vi jo desværre også planter. Der mistede vi faktisk en del, fordi de var nyplantet. De havde ikke så meget modstandskraft. Vi har plantet lidt mere bambus i stedet for. Nogle lidt anderledes nogen. Det er dem, vi bedst kan lide. Det er også dem, der gerne vil brede sig, så de er plantet i baljer, så vi har bare lidt styr på dem. Som man kan se her, her står de sølle rester af en af træbregnerne. Jeg ved ikke endnu, om den er død. Den får chancen ind til næste forår. Alle de nye blade, der skulle have været foldet ud, de sad nede i bunden af den som sådan nogle sorte, afsvitsede klumper. Dem har jeg gravet ud for at give de nye blade en chance for at folde sig ud. Og så må vi se. Hvis ikke den kommer til næste forår, så må den jo væk. Og det gælder faktisk alle vores træbregner. De ser alle sammen sådan ud. Rigtig, rigtig. På trods af, at de var beskyttet faktisk. De var pakket ind i halen. Det var meget ærgerligt. Det her skal forestille at være gunnere, manikater. Og jeg tror, jeg er blevet snydt. Det der, det ligner mere en gunnere tinctoria. Hvilket vil være lidt dårligt, fordi den er faktisk forbudt i England, og når forbudt i Frankrig, fordi den spreder sig ret aggressivt. Jeg læste på Miljøstyrelsens hjemmeside, at den er heldigvis ikke fundet i Danmark endnu. Så håber jeg ikke, at den er fundet her i min have nu. Men hold øje med den og sørg for, at den ikke spreder sig. Skær blomsterne af, så den ikke kan sætte frø. Og så må vi lige se, men en af kendetegnene ved tinctoria i forhold til manikater, det er netop de der lyserøde bladvener, som den jo tydeligt har, hvor manikater er hvid. Men vi må se. Det kan jo selvfølgelig være en ung manikater, den er lyserød i starten, det ved jeg ikke. Fordi den her over, den er jo hvid. Bladene plejer bare at blive meget større på manikater, og de er også flade. De er ikke traktformet, ligesom de er på den her, og tinctoria har traktformet blade. Ja, så må jeg grave den op og smide den ud. Men det er da irriterende. Og jeg har faktisk to af dem. De ser sådan ud begge to. De fleste af de bananpalmer, der står her i den nye del af junglen, se om jeg kan zoome ind på den, det er faktisk babyer fra vores ældre bananer, som selvom de frøs tilbage, så har de alligevel lavet en masse nye babyer. Og dem har vi så plantet herovre. De klarer sig rigtig godt, som man kan se. Vores fine træ, det frøs fuldstændig ned til bunden, og det skød igen, og det ser faktisk rigtig fint ud. Det har fart på. De her palmer, de var faktisk døde, eller det troede vi, de var. Så vi gravede dem op og har plantet dem ude i vores køkkenhave her, og så kan vi tage også lidt ekstra af dem. Og de kommer så. De skyder fint ned fra midten igen. Selv den her, som vi jo faktisk troede var helt og aldeles død, den har et nyt skud hernede. Og også den herover. Og den var vi lige ved at smide ud, fordi altså det ser jo ikke fantastisk ud, det skud, men det er der. Så det var sådan set meget godt. Herude har vi også plantet vores bananbabyer, som vi har gravet op fra moderplanterne inde i haven. De klarer sig meget bedre, end de gør i potter. Vi har i hvert fald ikke gode erfaringer med at have dem i potter. Vi plejer at miste dem, hvis vi putter dem i en pot. Det betyder så selvfølgelig, at de skal beskyttes til vinter, eller også kan vi måske putte dem i potter til vinter, hvor de har lidt bedre rodsystem, end de har nu. Her er det newzealandske bed, hvor vi faktisk mistede en hel del planter. Vi havde en Cordyline Australis, som var 3 meter høj eller sådan noget. Det er så den nye der, fordi den stod af. Vi mistede også Formium, som er newzealandsk flax, er det kaldt, dernede. Og igen en
træbregne, den allerstørste vi havde. Den ser ud ligesom alle de andre. Så må vi se, om den kommer igen til næste år, ellers så må den jo graves op og smides ud. Og det er det samme her i det australske bed. Der mistede vi også en del planter. Vores bottle brush, eller flaskerenser hedder den. Der havde vi to forskellige af. De døde begge to. Så det er så den nye, og der er også en ny en derovre. Så vi prøver at se, om jeg kan komme lidt tættere på. Der. Og så er der nogle andre små ting, der er nye, fordi de skulle kunne tåle mere minusgrader, end det vi havde i forvejen. I efteråret, der gravede jeg jo mine kolokasier, som ikke kunne tåle frost, op og tog dem ind. Og de havde fået en masse babyer, som jeg plantede i nogle små potter i ren perlite, fordi de ikke rigtig havde noget rodsystem, så de kunne få nogle rødder. Og så havde jeg dem inde i vores entré, og det var lidt et forsøg, fordi jeg havde ikke rigtig haft held med at få dem til at overleve. Og i entréen er der gulvvarme, og der er også ovenlysvinduer, så det kunne de rigtig godt lide, og de blev mega høje og også mega ranglede, så de var ved at knække. Derfor så satte jeg dem så ud i mit varmerum ude i stallen, hvor der jo så ikke er gulvvarme, men der er vækstlys. Og det kunne de bare ikke. Der er jeg garanteret kommet til at give dem for meget vand, for de kan bare ikke lide våd, kold jord. Så de eneste, der overlevede, det var faktisk en del af de der babyer af den, vi kan se, det er en af dem her. Moderplanterne, de døde. Og alle dem med grønne blade, der var to forskellige slags, de døde også. Så har jeg da lært det. Sådan skal man ikke gøre. Nu har jeg så en anden idé til, hvordan jeg vil gøre i år. Og så må vi se, hvordan det kommer til at fungere. Det var jo meningen, at her i år, der skulle der plantes bunddække i den nye del af junglen. Men vi har brugt alle pengene på at erstatte de planter, som er døde, så det bliver så først til næste år. Derfor ser det en lille smule mere bart ud end den gamle del. Det vi har lært af den her vinter, det er, at selv de mest hårdføre palmer skal vinterbeskyttes, hvis vi får en vinter ligesom den, vi havde i år. Og det var sådan set det for den her gang. Tak fordi I kiggede med.